til Højskoleøen. Kom med! Her er vores lagune, og her hvor vores båd hører til. Her opbevarer vi alle vores dykkerflasker. Så har vi et skur med al vores dykkerudstyr, så der hænger en masse CD'er og en masse grej herinde. Her har vi så en masse kajakker og surfboards og windsurfing. Nice to meet you. Her har vi spillegrunden, og det her vi spiller masser af spil og hygger. Og det her det er vores sandbar. Det her vi spiser af vores måltider, når vores brugere ikke står udenfor. Her har vi vores kiosk, hvor man kan købe snacks og sodavand. Og her har vi et regnskab omkring vores køb af snacks. Her har vi vores affaldssortering. Ja, og så er det her, vi laver vores morgenmad i weekenderne, som er noget æg og lidt ting. Og herinde har vi vores køkken, hvor vores kære køkkenpersonale laver mad til os. Og her har vi vores hovedhus, hvor vi får undervisning og hygges. Og her har vi vores svævebane. Og så har vi vores snakkehue. Og så har vi vores vandhytter og vores strandhytter. Og her har vi vores jungle gym. Her har vi ønskestien. Og bagved os er hængekøjerne og bålstedet.